træ til højre træ. Højre træ minus, der er sten i siden til hop. Så vender i venstre to i kryds. Der er to hop. Så vender vi venstre to i kryds her. Til højre træ plus over lille hop. Så er der 80 til højre træ plus over hop. Der er sten i siden til venstre træ minus. Højre træ her, venstre træ minus. 60 til opmærksom til højre. Hold ind i siden, der jeg er. Til venstre 2. Til venstre 2 hernede. Så er der 120. 120 venstre 3 minus halvlang. Den åbner over hop. Så er der 80 til højre 2. Før naden skal du til højre 2 minus. Højre 2 minus. Den er her. Til venstre 4 plus. 80 højre 2. Så er der 60 til venstre 4. Efter venstre 4 minus, går den til højre 4 plus. Så kan du lidt flyve der ved højre 4 plus. Og den holder til venstre, den går i 4, lukker minus. Og hop til 80 venstre 3. Så er der 60 til opmærksom, så flyver du. Venstre 3 kommer her. Så er der 60 til højre 2. Så går til højre 4. Højre 4 minus. Kør til venstre 5 minus. Og der er nogle hopper. Og den går til venstre 3 halvlang. Den kommer her venstre 3 minus halvlang. Til højre 3 minus. Højre 3 minus halvlang. Over hop til venstre 4 minus. Opmærksom, den er over hop. Og den er halvlang og lukker i 3 minus. Ja, den lukker i 3 minus her. Den kører til venstre 1. Og der er smalt, ja. Til venstre 2, den kommer her. Til venstre 4. Venstre 4 her til højre 3 minus, den åbner. Så er der 100 til venstre 2. Venstre 2 kommer hernede, den kører til højre 2 plus. Efter højre 2 plus er der 4. Til højre 2, den lukker i 1. Højre 2 minus lukker i 1. Så der er 150 til et langt hop. Efter det lange hop skal du hoppe til højre. Det går nedad til venstre 2 plus. Så kører til højre 4 minus halvlang, og den åbner til et langt hop. Så der er 160 meter med nogle hop. Så er 160 meter med to hop. Så kører til højre 1. Højre 1 kommer hernede. Efter højre 1. Så er der 100 meter med et hop til en højre 4. Så er 100 meter med et hop til en højre 4 minus over top. Så går 120 til kort højre 3. Kort højre 3 er der sten i siden. Den kører til venstre 2 minus halvlang. Så er der 60 til højre 4. Højre 4 minus lang over hop. Og den kører til 60 højre 3 minus halvlang over hop. Jeg kan ikke huske, hvad det betød, det der.